Den kendte forfatter Eigil Holm besøgte Mulsgaard Museum her den anden dag. Vi spurgte ham om, hvorfor gravballemanden var så berømt. Det er, fordi det er et moselig, der til synligheden har haft en helt usædvanlig skæbne. Det er en mand, og han har fundet en mose, og han er vel død ca. 150 år før Kristi fødsel, og han har et dybt snit i halsen. Han har simpelthen fået halsen skåret over. Og man har spekuleret meget på, hvad årsagen var til, at han døde på den måde der. Var han en forbryder, eller var han simpelthen en mand, som blev offret, en særlig værdifuld mand, der blev offret, fordi der var en eller anden naturkatastrofe, eller noget med fjenderne i landet, der krævede, at man skulle ofre noget af det, der virkelig var værd at miste. Og man kan selvfølgelig ikke sige, at det var årsagen her, for vi har holdt op med at ofre statsminister og den slags ting, men det har man nok gjort dengang. Men vi kan som sagt ikke vide, hvorfor. Manden er jo så godt bevaret, man har jo kunnet undersøge hans maveindhold. Man ved udmærket, hvad hans sidste måltid bestod af. Det var en grød med forskellige korn i, men også af det, vi siger, der kalder for ukrudtsfrø, som melle og lignende ting. Der er jo mange fund her på Mulsgaard Museum. Ja. Og en af de meget interessante fund, det er alle de her krigere. Det ligger lige ved siden af gravballemanden. Ja, men de har ikke noget med ham at gøre. Krigerne, det er en hær, en invasionshær i Jylland, som er blevet overvundet i et slag i Illerup Ådal. Illerup Ådal ligger nogle få kilometer fra Skanderborg, og der har man i tidens løb fundet helt eventyrlige mængder af våben, af hesteudstyr og klædedragt tilbehør og sådan noget. Og det viser sig altså, at det man har gjort på det tidspunkt, det er en invasionshær er blevet slået af en dansk hær. Og altså det sker så tidligt, vi har ikke nogen som helst underretninger om det, men vi kan jo tydeligt se resultatet. Det man har gjort, er at man har taget alle fjendens våben og hans heste og hvad det ellers var. Det blev våben er ødelagt, hesten er slået ihjel og smidt ud i mosen. Men hvor var så de døde krigere? Ja, dem har man fundet forskellige år senere ved udløbet af Illerup Å i Mosø. Og der ligger en hel masse krigere, mest mellem 20 og 40 år gamle, men der er også nogle, der er yngre, nogle, der er ældre. Og de er enten døde i slaget, eller også man slået dem ihjel bagefter, og så simpelthen hugget dem i stykker, kørt dem ud til Mosø, og så smidt dem i vandet. Så er de så altså dækket siden, og deres knogler er så blevet dækket af sand og mudder. Og det har så givet mulighed for, at man faktisk kan se resterne her på Mulsgaard Museum. Det er det, ja. Der er noget sølv, som du er meget benovet over, der ligger. Nu kan vi jo ikke fortælle om alting. Det er sådan et lille kort indslag om nogle enkelte fantastiske ting på Mulsgaard Museum. Ja, det er sølv. Det, du snakker om, er en sølvbare. Det er Gunnerstrup-karret. Et meget, meget stort sølvkar, bestående af plader, der har været nittet sammen i sin tid. Og hver plade er blevet hamret ud, så der er fantastiske billeder i det. Der er et billede af en offring. Ja. Det ser et menneske, der bliver puttet ned i kar. Det ser altså ret dramatisk ud. Det gør det, og det, vi ved bare, at i de keltiske folk, som boede i Europa og var almindelig udbredt her omkring og i Kristi fødsel, de havde nogle meget blodige offringer. Men der er så lidt skriftligt efterlært om det, så man ved ikke med sikkerhed, hvad der er sket. Man er nødt til at lige så læse. Ja, vi kunne se det der. Ja. Det er lidt uhyggeligt. Ja, ja, det kan man roligt sige. Det er godt, man holder op med den slags ting. Ja. Eigil Holm, tak fordi du lige giver os et lille foredrag om tre ting på Mulsgaard Museum. Men der er jo tusind andre ting, der er værd at se herude på museet.